Så vågn op. Manden med nøglerne til vandrehjemmet har lige været her. Hvad er det for et smyk, du har på? Det er bare et, jeg engang har arvet af min tiboldmor. Du ved jo, det er hende, som engang har boet her. Sofie, kom nu, vi skal nok også klar til festen. Ja, jeg kommer nu. Sofie? Ja? Hvilket værelsenummer skal jeg bo på? Ja, du skal bo på værelse nummer 76. Husk det nu, der er vildt mange værelser. Det billede blev taget i 1911, lige efter at hendes søster var blevet dræbt i værelset bagved. Dræbt? Ja, hun forsvandt i hvert fald, og man siger, at det var hende der, der slog sin egen tvillingssøster ihjel. De kæmpede om farens opmærksomhed. Sin egen tvillingssøster? Ja, det er en trist historie. Også trist for stedet her. Det var et fint hotel engang med mange gode gæster, men siden er det gået ned ad bakke. Hvordan? Ja, der kommer næsten ingen folk mere. Gæsterne er bange for, at den døde pige skal komme tilbage og hævne sig på dem. Men sådan en fyr til dig tror vel ikke på spøgelser? Nej, men hun ligner godt nok en, jeg kender. Ja, hende har jeg set, og jeg håber ikke, hun tror på spøgelser. Og jeg håber ikke, at spøgelses tror, at det er hendes søster, der er kommet tilbage. Nej, det var bare en vase. Thank you.
efter hende. Kom, hold fra. Kom. Nå, vent. Jeg ved, hvor hun er. Hvad snakker du? Hun er i nummer 111. Kom. Hun er her. Sofie! Rubi! Morty! Tænd den! Der er ikke mere strøm på!